Det er 9,9 nu, og 10, når vi engang vinder med. Jamen, det er selvfølgelig en 10'er, og det er det jo. Ellers ville jeg ikke være her. Da vi er ude af skalaen. Er det ikke et dumt spørgsmål? Jeg vil da give den 10'er. Det er også en 10'er for mit vedkommende, så altså. Jeg synes, det er så spændende.